Men ja, Kraus, vi har tidligere virket kloge, eller prøvet på det. Ja. Andre gange har vi virket knap så kloge. Ja. Nu skal vi prøve at virke kloge, men inden da, så skal vi lige så dumme ud. Okay. Fordi for et par måneder siden, der lavede vi predictions. Og nå, så skal vi i hvert fald expose vores forfærdelige fodbold knowledge. Jesus Christ. Men vi fedt spiller den så heller ikke, vil jeg sige. Ej, nej, nej, det gør vi ikke overhovedet ikke. Overhovedet eller, jeg gjorde ikke. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad du hedder. Nej, det gør jeg ikke, synes jeg ikke. Okay, fair. Vi lavede en predictions for et par måneder siden, 2,5 eller sådan noget. Vi lavede den, det podcast, hvor Lampard blev fyret, og det var den 25. januar. Ja, yeah, det skal nok passe. Så lidt over 2 måneder siden. Ja, og der er sket lidt siden. Ja. Og vores predictions skal vi gennemgå nu, og så skal vi komme med 5 nye. Ja. Som vi laver roundup på, når sæsonen den er slut. Ja, det glæder mig til. Jeg glæder mig også til det, men først lad os lige hurtigt gennemgå, hvad vi havde. Ja, ja. Hvor mange rigtige havde du ud af 5? Hvis du vil afsløre det. Jeg havde en, og der er potentiale for, at endnu en går okay. hjem. Det kommer vi ind på. Hvad med dig? 0. Nå, okay. Okay, nice. Jeg vil så sige, den ene, du havde rigtig, den fedt spil, du sagde med os. Synes du, det var fedt spil? Synes du, det var fedt spil? Bro, bare lige få den overstået. Jeg callede, at William ikke ville score et mål. Det er flot. Fem. Du kan ikke komme til mig, han ikke på et tidspunkt. Måske lige et straffe eller sådan noget. Hvem tager jeg straffespark? Det gør Laka, eller Auba, eller Peppe, eller... Nå, ikke... Alle ikke, andre end William. Okay, okay. Nå, okay. Det var den, jeg fik rigtig. Skud og jeg kan huske, William. Jeg bigballer den ved at sige United før PL. Og det var sådan, nej, det er svært. Det er sygt. Og jeg var sådan, okay. Og de var de 12 point efter, eller sådan noget. Men det var også inden, at City valgte at nej, spille City fodbold. City var begyndt. De var gode, men ikke på det niveau, vi ved nu. Nej, men hvis du havde vundet måske et par uger, så tror jeg også, at jeg havde sagt... City havde allerede vundet mange kampe i streg der. Ja. Just saying. Det er rigtigt. Men ja, jeg havde United til at føre PL. Det gør de ikke. Ej, men jeg synes faktisk, jeg vil faktisk give dig det decent call. Trods alt. Det gik ikke hjem. Nej, men de er jo basically det andet bedste hold lige nu. True, de har stadig holdt og gjort det godt. Ja. Bare ikke gjort det lige så godt. Nej. Jeg havde Fulham til at blive op tæt på, eller til at lægge over stregen. Og de har faktisk været tæt på, og de har gjort det rigtig godt, rigtig godt. Jeg synes, de har gjort shit for at indfri dine forventninger. Men så kommer for eksempel foran mod Villa, og så dummer man sig lige og taber. Og så tager Newcastle point mod Tottenham. Også bare, at de lader 3 mål gå ind på sådan 10 minutter eller sådan noget mod Aston Villa. Pretty much. Fulham. Ja. Yeah. Ja. Så der er gode sider af Fulham, der er dårlige sider, og de er ikke over stregen, men det kører alle de ender derop. Ja, vi kan snakke om et andet hold, der ligger under stregen i hvert fald. Jeg callede jo, som du nok husker, at Sheffield United vil vinde max. 1 kamp mere. Så vandt de næste kamp. Så sker der det, at de har United i kampen, efter jeg laver det call. På Old Trafford. Og så vinder de 2-1. Jeg forstår ingenting. Og så var jeg faktisk sådan, så må de jo basically kun vinde en mere kamp. Og det har de gjort. Bet ikke hjemme. Og det, de har faktisk vundet 2 kampe siden. Der er ikke vundet 3-1. Eller hvad? Ja, 3-1. De har vundet 3 kampe siden. De må max vinde en. Det skal så, altså, det skal siges, det er uheldigt call, men altså, de har været shit. Altså, de har ikke prøvet, synes jeg. Nej. At de lige tager den mod United. Tager en trænerføring, lidt overraskende. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Den overvejede nogen af os at kalde, og så er vi sådan lidt, det burde de ikke. Vi ved ikke helt, nej. Jeg kortede den faktisk til første prediction. Gjorde du det? Det gør jeg. Okay. Men ja, den gik ikke rigtig hjem. Nej. Jeg havde i forhold til også et andet nedrykker, og når man snakker om trænerfing. Jeg havde Steve Bruce til at blive fyret i Newcastle. Ja. Kunne man godt argumentere for. 100%. Ikke rigtig sket det. Det ligner bare, at de holder fast i ham. Ja. Og så håber de sjovt nok på overlevelse. Ja. Det ved jeg, om det sker, det må tiden vise. Nu er det i hvert fald fået maksimum tilbage, og Willock i gang, så det kan være, at det kan blive op. Jeg har aldrig elsket Joe Willock så meget, som jeg ikke går. Det har jeg, men jeg var glad i hvert fald. Ja, det kan jeg godt forstå. Så det var 3 ud af mine 5. Ja. Alle 3 ikke gået hjem. Nej. Jeg kom i min tredje, og den er, så kan jeg så afsløre, at jeg ikke gået hjem. Det var, at jeg callede faktisk lige, ville ikke uden for top 15. Jeg troede, de ville komme ind i en dårlig periode, de ville blive exposed. Og de vandt blandt andet i går. Det der faktisk, for, ja, det der sker, det er, at Leeds har faktisk bare været sådan, det hold, der har været sådan lidt, ja, vi tager lidt point hister her, når vi lige føler for ja, dem. Når de møder holdet lægger under dem, så plejer de som regel at vinde, føler så jeg. Så tager de dem bare, og de ligger nummer 11, og de har også budt de store hold op til dans. Det har de. I havde problemer med dem, de tog true point fra City, de har taget point fra os. United var så lige, ja, United de valgte at køre dem over. Ja, men, så alligevel Leeds leverede stadig noget, hvor man tænkte, kampen var aldrig rigtig lukket. Det er rigtigt, det er du rigtigt. Men ja, de, jeg kan afslutte, at de ligger nummer 11. De ligger lige bag jer. Tak. Ja. så yes, den gik heller ikke hjem. Nej, når man snakker om os. Ja. Så, den her gik ikke hjem, hvilket var til vores fordel. Det var også pinligt, hvis det var tilfældet. Ja. Jeg havde Son og Kane til at have lavet flere mål end Arsenal. For det havde de på det her tidspunkt. Det er rigtigt, ja. Det synes jeg var lidt sjovt. Mm. Det var overhovedet ikke tæt på hjem.
Vi har rent faktisk lavet lidt mål siden da. Vi har lavet 40 den her sæson, og Kane og Son har vist 31 eller sådan noget til sammen. Okay. Så det, der er et stykke fra, men jeg tror også, de begge to har haft nogle kampe, hvor de ikke har spillet grundet skade. Skade, ja. Så hey, really? Fordi Arsenal har ikke trukket sig grundet skade. Det burde de måske mod Liverpool, men ja, den gik ikke hjem. Så har du to tilbage. Ja. Den ene her, jeg callede, at Werner ville score 10 mål. Jeg kan afsløre, og det skulle være Premier League jo. Ja. Jeg kan afsløre, at han scorede 1. Nice. Så du var ikke så tæt på. Du glemte lidt 0. Ja, ja. Jeg skrev faktisk et 0 på. Det var tænkte, jeg var 9 fra med Kane og sådan. Du var 9 fra med Werner. Oh, det er så trist også. Det er bare, altså det sjove er, at Werner har jo faktisk... Altså, jeg er specielt før landsholdspausen, men jeg jo mener, at Werner havde oppet sit game, efter Tuchel kom ind. Den afbrænder, han lavede mod Nord-Makedonien. Hvor de lige går op og scorer lige efter, og taber kamp. Der, jeg var også bare sådan, jeg så det, jeg tænkte, det er fucking det, jeg ikke forstår, hvorfor spiller han så efterfølgende for jer? Mod West Brom, altså det skal han jo ikke. Det ved han, jeg. Han er der ikke mentalt. Problemet er altså, ja, vi havde ikke så mange andre at smide ind, men det er i hvert fald ikke set godt ud for Werner. Han har scoret et mål siden, det går man faktisk på trist at snakke om, lad os bare hoppe videre. Ja, en mand, der nok også gør der trist at snakke om, som jeg havde på min liste, det var Kai Havertz. Som jeg egentlig tænkte, vil få succes, men jeg ændrede den ikke, for det var lige da Tuchel kom til jo. Ja. Jeg havde Ødegaard, som ingen var bekræftet dengang. Vi var rygtet til. Oh wow, ja, det er faktisk true. Ødegaard med flere mål end Havertz. Men jeg sagde dog, involveret, altså involveret i samlet flere mål. Og jeg tror, Havertz lå på sådan 4 på det tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor mange han har nu. Men jeg ved, Ødegaard har vel kun 1. Mod Tottenham? Ja, men han scorede. Men var han ikke involveret mod West Ham? Nej, han har tredje sidste fod. Han lagde hele tiden bolden ud til Chambers, der lagde indlæg. Det er rigtigt. Ja. Så, okay. Så nej, Ødegaard har, altså teknisk set, han har scoret mere end Havertz. Går ud fra jer. Havertz, ja, problemet er jo, at Havertz scorede mod Everton, men det var et selvmål. Ja. Og så vandt han et straffespark, så den tæller. Den tæller måske som en assist. Den tæller som en assist officielt. I, Så den, jeg fik ikke ret i den. Ødegaard, han skulle, som sagt, gå amok. Men jeg rater alligevel dit call, fordi det er jo ikke fordi, man tænker, at det ikke kunne være sket nu, når man kigger tilbage. Nej, nej. Det kunne sket. Det kunne være sket. Men ja, du har den sidste. Vi har min sidste her, og det er simpelthen, og det er det, der er sjovt ved den, det er, at jeg har callet West Ham vil ligge i top 4. Og den, jeg giver dig den selvfølgelig, hvis det går hjem i aften. Altså, det vinder i aften, fordi det mangler en kamp. Det, der sker, det er nemlig, at West Ham har en kamp i aften mod Wolves. Er det mod Wolves? Ja, det er det. Ja, det er det. Hvis de vinder den, så ligger West Ham i top 4, så overgår de også. Det er bare sygt. Med et point mere. Sygt. Så jeg vil sige... Så du lukker gas, der var i tab til West Brom. Ja, det var sådan, let's go, min prediction gik igen. Det kan jo selvfølgelig, at West Ham vinder. Det er selvfølgelig. Ja, så den synes jeg faktisk er... Jeg ved ikke, om jeg er fedt spillet den der gang. Jeg synes, den er ret... Jeg tager den halvt. Nej, helt far. Okay. Det er fuldstændig... Du har mere respekt. Nu skal vi dog vende vores nye predictions, Kraus. Ja. Og jeg vil indrømme, den er måske... Det er svært, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Så jeg har prøvet at fedt spille lidt, men også fordi jeg gik 0 ud af 5. Jeg vil gerne bare have en rigtig. Ja, okay, okay. Men så alligevel, jeg har ikke fedt spillet fuldt ud, vil jeg sige. Nej, okay. Så du prøver at køre, og så ser om jeg kan perspektivere dig til. Jeg kan starte med min første. Ja. Og det er også det, jeg er spændt på nu at se din bedømmelse af dem. Men jeg har callet, at City gør rent bord. Jeg callet, at City vinder samtlige af deres 7 sidste kampe. Okay, fair. Overvej den selv, så jeg kan ikke fedt spille, siger du fedt spiller. Vi snakker vinder, altså ikke bare taber. Ja, jeg er med. Ja, det er så langt vi også går. Og de har også i den, så jeg caller basically, så at vi taber til dem. Så. Ja, det er mit første. Okay. Det kunne jeg godt se ske. Ja. Jeg vælger at gå med jer. Oh. Og I har 8 kampe tilbage. Ja. Og trods weekendens knap så gode optur, så siger jeg, at I holder 6 clean sheet. Ud af 8 kampe tilbage. Lige glemt, jeg havde City. Så... 6 ud af 7. Ja, okay. Pretty much. Vi har også Leicester. Så 6 ud af 6. I har også os. I har også jer. Så nu siger jeg, at vi holder lige en clean sheet mod jer. Åbenbart. Det er Leicester. Jeg siger, at jeg holder 6 clean sheet i de sidste 8 kampe. Det kan også være, fordi hvis City vinder titlen, så har de ikke noget spil for mod jer. Det har du ret i. Og hvis det er Champions League, det håber så, jeg. Så 6 clean sheet til Chelsea i de sidste 8. Ja, okay, wow. Damn. Jeg tager det gerne. Okay, jeg overvejede nemlig altså at gå selv med en. Mit call var over at sige, at Mandy vinder Golden Glove. Og jeg har slet ikke kigget på, hvordan det ser ud der. Nej, okay. Men han er også lidt bagud, når han er 3 efter Ederson. Så den er lidt svær. Ja, okay. Den er svær. Men vi har min næste her, og den caller jeg. Jeg caller, at sådan som de 4 hold i top 4 ligger lige nu, den kommer til at være uændret. City vinder, United 2, Leicester 3, også 4. Okay. Jeg caller, at det er sådan, det kommer til at stå. Jeg går mod dig. Okay.
Jeg har ikke det sådan hold, der skal slutte i top 4. Nej, okay. Men jeg har et hold, der ikke skal være i top 4. Åh, nej. Og det er Leicester. Nej, du går med den. Jeg overvejer det selv. Jeg siger simpelthen, at Leicester ikke kommer i top 4. De chokede sidste år. Okay. Jeg siger, at de gør det samme i år. Wow, på overvej, hvis de gør det. Well, yeah. Det er lidt trist. Det, ja, jeg kan faktisk godt lide Leicester. Okay, wow. Respekt. Ja, fedt spiller den ikke. Det synes jeg ikke. Det synes jeg bestemt ikke, det er at gå med den i hvert fald. Mit næste, du er færdig. Ja, men den er... Min næste call, det er, at Harry Kane ender ikke kun som topscorer, men også som topassisteren. Okay. Ja, han ligger nummer et på begge to lige nu. Okay. Topscoreren ligger han sådan 3-2-1. Over Salah. Han ligger på 19, og Salah har 17? 18? Jeg tror, er det ikke Kane, der har 18, og Salah 17? Jeg er ret sikker på, at Kane har 19. Det kan godt passe. Det er i hvert fald meget tæt. Men han ligger lige over Salah i hvert fald, ja. Og assist, der ligger han også lige over... Bruno. Er det Bruno, der ligger nummer 2? Ja, det er Bruno, der ligger 2. 100%. Okay. Han fik også en i går til Rashford. Jamen, så er det med et call. Jamen, jeg holder fast i Harry Kane. Ja. Og jeg giver dig lidt ret. Okay. I hvert fald det faktum, at han bliver topscorer. Men ja, jeg siger dog, at han laver minimum 25 mål. Okay, han er på så hvad, han er 19, på 19 måske. Ja, han er på 19 nu, ja, så han skal score 6 mål til 8 kampe og forblive topscorer. Okay. Så det er den, jeg synes, den er lidt fedt spillet. Men ikke helt, fordi så 6 i 8 er stadig meget. Også fordi, hvis Tottenham sådan... Altså, det sjove er, at Tottenham smider point, men Kane scorer stadig, ikke? Så... Ja, ja, det er det. Det er det. Okay. Mit næste, det bliver så, at Fulham overlever. Jeg overvejer det, men... Jeg har også været sindske. Ja, lidt. Så skal de i hvert fald ikke dumme sig, som de til tider gør. Jeg vil faktisk jo sige med hensyn til assist. Både De Bruyne og Bruno ligger nummer 2 faktisk. Delt okay. med 11. Delt med 11. Og Kane har 13. 13, ja. Ja. Hmm. Ja, Fulham kunne godt overleve. Ja. Jeg har ikke noget, der minder om det, så det er lidt svært at perspektivere. Okay. Jeg vil dog give skud til en mand, jeg bare, altså, jeg skulle bare have noget på. Ja. Så jeg siger, at Aguero scorer hans sidste mål for City, hvor det er i åbent spil. Så Aguero scorer minimum et mål i sæsonen på åbent spil. Okay. Maybe not. Interessant call. Jeg havde ikke noget. Det kan jeg skulle bare have noget på, og han har vel ikke scoret i åbent spil i over et år. Så det er jeg synes en, ikke, jeg har fedt spillet den helt, det fordi han pointe. Har så meget skadet. Det er en rigtig god pointe. Jeg kan godt gå videre til en spiller, jeg så kort og scorer. Jeg korter de sidste 7 kampe. Der scorer Timo Werner et hat-trick i et af kampene. Hvad er det med ham Werner da? Jeg havde ham down på ham. Jeg havde ham til at starte med. Werner, han har været en del af vores prediction hele året. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er fordi, vi bliver ved med at tro, han kan et eller andet. Men han burde jo også kunne noget. Ja, det er du ret i. Men ja, Werner pisse scorer et hat-trick, tak. Det lover jeg ikke sker. Det kommer ikke til at ske. Den vil jeg næsten godt ved med ikke sker. Damn. Ja, så har jeg min sidste. Den er intet med Premier League at gøre, kan jeg sige. Nej, hvad? Ja, igen, jeg løb tør. Så. Men det er Premier League, vi predicter. I know, det er også et Premier League hold. Okay, nej, okay. Det er derfor, jeg tænkte, vi snyder lidt. Jeg går bare sådan, jeg caller, Danmark vinder EM. Ja, det gør jeg. Jeg har bare sagt, okay. Arsenal vinder Europa League. Fem. Did you even try? Nej. Jeg kunne ikke mere. Jeg respekter det. Jeg er sådan lidt. Arsenal ender inden for Europa League plads. Nej, kedeligt. Det var også jeg det, vil jeg gasse her til sidst, så gasser jeg mit hold op. Okay. Bigger dem op. De går nok shit og trash, og vi vinder ikke Europa League. Og du har lagt nogle trøjer af dem hængende op. Nej, altså, jeg er jo true fan, ja. Ja, umuligt. Du ejer bare ikke flere trøjer. Nej. Okay. Så jeg siger, at vi vinder Europa League. Why not? Okay. Damn. Ja, har du noget til sidst? Eller har du været igennem 5? Det var det. Har du været igennem 5? Ja. Okay, fair. Hvis Kraus, ja, en af os får alle 5 rigtige, så skal man give den anden 1000 kroner. Aftale. Det er du med på? Aftale. Deal. Og med det, så er vi færdige med vores prediction. Hvis I har nogle sjove prediction, så smid lige en kommentar med det. Især hvis I kan. Jeg vil gerne inspirere os. Ja. Fordi især for jeg mangler tydeligvis inspiration 100% til sidst. 100% ja. Men ja, og hvis I laver 5, som vi rater, så kan det være, I får 1000 kroner også. I skal nok ikke regne med det. Men ja, det var vores predictions. Ja. Og så tænker jeg bare en sådan, City vinder Premier League, Sheffield United rykker ned, eller sådan noget der. Bare sådan virkelig fedt spiller. Det får I ikke noget ud af. Nej. I får i hvert fald ikke respekt. Og det er vigtigt at få respekt af os. Ja, okay. Nej. Nej.